Goddag, jeg hedder Randi Hovmand, jeg kommer fra Advice Digital. Jeg skal fortælle om digital selvbetjening, og det er i en Pecha-Kucha-form, så det betyder, at slidesene her skifter hver 20. sekund. Så det er nogle korte pointer, og der er 20 slides i alt. Først og fremmest, når man taler om selvbetjening, så illustrerer den her figur, at det er altså ikke så let endda. Der er rigtig mange, der forsøger at betjene sig selv digitalt. Man vil jo gerne, men der kommer de her dropouts, fordi man bliver forhindret mange steder undervejs. Så der er rigtig meget, hvor der kommer simpelthen ikke et OK til sidst, og det er jo et stort problem. Så i dag vil jeg forsøge at tale om, hvad der er vigtigt, hvis man skulle lave bedre selvbetjeningsløsninger. De selvbetjeningsløsninger, man gerne vil have, det skal selvfølgelig være det, der er vigtigt for brugerne, så husk på brugerne. Lyt til brugerne også, sørg for at høre efter, hvad de siger, og ikke kun hvad de siger, men også hvad de egentlig mener. Og sidst men ikke mindst, så er der rigtig, rigtig mange, der har gjort det her før, så få inspiration fra andre også. Nå, hvad er så god selvbetjening? Det kan man godt teste sig frem til i et vist omfang, så det har vi gjort i Advice Digital. Vi har foretaget nogle test af, hvornår brugerne oplever, at det her, det var bare god selvbetjening. Der er nogle forskellige parametre, der er på spil, for at det skal være god selvbetjening. Og jeg vil gennemgå de 5 vigtigste pointer, der var for vores brugertest. Den ene pointe er, at indholdet skal være let tilgængeligt, og det skal være kort. Og det er jo ikke nogen ny historie overhovedet. Det har man jo vidst i rigtig, rigtig lang tid. Det er åbenbart stadigvæk svært, og man ser på mange sites, at der er lange tekster, og brugerne bliver sådan lidt trætte. Puha, det var godt nok alligevel lidt vildt. Så man bliver nødt til at prøve at fatte sig i korthed stadigvæk. En anden pointe er, at man skal kun fremhæve det vigtigste indhold overhovedet. Jo længere tid folk er på en side, jo færre er der, så at sige. De hopper fra igen, brugerne. Så man er kun kort tid på en enkelt side, så det dur ikke, at man skal fedte sig igennem mange pointer. Den tredje pointe er, at kvitteringssiden, efter man har gennemgået et selvbetjeningsforløb, er utrolig vigtig. Så der skal man som bruger have at vide, hvad sker der så nu? Hvad skal jeg forholde mig til? Sagsbehandlingstid er for eksempel en ting, som er meget vigtig at få med på kvitteringssiden end før. Så man vil være orienteret omkring, hvad skal jeg vente på nu? Og det skal med på kvitteringssiden. Den 4. pointe handler om hjælp i kontekst. Det er rigtig, rigtig vigtigt, at man får den hjælp, man skal have som bruger, når man oplever problemet, ikke ved siden af, eller ikke før eller efter. Det er også meget vigtigt, at call to actions er tydelige, som de er her. Man skal kunne se, hvor man kan klikke. Det her eksempel er ikke helt lige så godt, for der tror man skal klikke på den blå. Det skal man faktisk slet ikke. Den 5. og sidste pointe fra brugertesten er, at der er rigtig mange, der ikke lander på en forside længere. Man kommer direkte ind i en bestemt selvbetjeningsløsning. Så derfor skal man til hver en tid kunne se som bruger, hvor er jeg henne, sådan så man er sikker på, at man er blevet taget godt imod. Så der skal være en eller anden form for lille tekst her, der ud over overskriften siger, hvad der foregår. Så er jeg igennem brugertestens pointer og vil nu fortælle lidt om, hvorfor man skal lytte, eller hvordan man kan lytte til sine brugere. Her er det Forbrug.dk, som havde medarbejdere fra deres leverandør nede i telefonsupporten og lytte med, hvad sker der egentlig, hvad ringer folk ind om, og hvor er det deres hovedpiner er. Og det at sidde dernede hjalp rigtig meget i det projekt. Der er rigtig mange måder, man kan teste på. Lytte til brugerne handler om test. Det handler om at gå ud og spørge dem og finde ud af, hvad synes de er spændende, og hvad har de på hjerte. Og der er mange test, man godt kan gennemføre, også selvom man måske ikke har helt vildt meget træning. Og det behøver ikke være lange, indviklede testforløb. Og så er der den sidste pointe, hvor jeg går igennem, hvor kan man egentlig få inspiration? Fordi det er jo sådan med selvbetjeningsløsninger, det er jo slet ikke noget, som man lige har startet på. Der har været købsflow i årevis, og der er mange, der har rigtig god forstand på, hvordan man gør det. Så her har jeg samlet 3 eksempler fra nogen, der hjælper, som udstrækker en hjælpende hånd til alle os andre. Det første eksempel kommer fra noget, der hedder Little Big Details, som er en hjemmeside, hvor man crowdsourcer, det vil sige, at brugerne har lagt det her forskellige indhold op med nogle brugervenlige detaljer, som de bliver begejstrede over. Gud, hvor er det dejligt, at nogen gider hjælpe mig med det her på en god måde. Og det kan vi også blive inspireret af små detaljer. Her er det et eksempel på, at man har sagt, hvor man bor henne, Belfast, United Kingdom, og så fylder systemet selv ind, hvilken tidszone er det så. Og det også gør her, det er, at man siger, systemet giver os en besked om, at de har fyldt information på. Og det er meget mere brugervenligt, end bare at gøre det, så kan man jo blive forvirret. Her har vi Digitaliseringsstyrelsens meget store initiativ, hvor de har lavet 24 krav til brugervenlig selvbetjening. Så de har altså været inde og sige,
hvad skal en selvbetjeningsløsning opfylde, og har lavet 24 krav omkring det, som de gennemgår meget, meget fint og pædagogisk til dem, der skal lave selvbetjeningsløsninger til det offentlige. Men det dur jo i mange andre sammenhæng også. De har også været inden for Digitaliseringsstyrelsen samme sted og lave sådan en procesbeskrivelse, hvor man kan se, at det her er en meget sædvanlig proces i virkeligheden, men for hver af de her steder i processen er de inde og sige, hvad er brugerbehovet og hvad er forretningsbehovet, og hvordan undersøger vi det på bedst mulig vis. Erhvervsstyrelsen har lavet lignende tiltag. De har lavet en rigtig stor designguide for de løsninger, der skal ligge på virk.dk, altså for virksomheder i Danmark. Og det betyder, at det er en manual, som man skal bruge, hvis man vil lave bestemte løsninger. Og igen, den må alle vi andre meget gerne bruge også, og det er altså meget minutiøst beskrevet, hvad der er godt og hvad der fungerer. Så der er gode eksempler herinde på alle mulige standardelementer, så nogen har lavet det i forvejen, og hvorfor så ikke bruge det? Så her er det et eksempel på en lightbox, altså hvordan det kan se ud på fornuftig vis. Og man kan downloade det HTML og CSS direkte fra sitet, og man må gerne bruge det. De har også lavet 4 eksemplariske løsninger, og det hedder det, fordi det er eksempler på en blanket og på en vejledningsside. Hvordan kan den se ud? Hvordan kan fejlmeddelelsen se ud? Og igen har de tænkt så grundigt om, og det er brugertestet op og ned af stolper, så man kan lige så godt tage det og bruge det. Derudover har de været inde og lave en tjekliste til den gode digitale løsning, som henvender sig til projektledere, som der så smukt står, sådan, så man har fornemmelsen af, at man har fået det hele med. Og man kan læne sig op af det og få mere og mere brugervenlighed ind i løsningerne ved at bruge det. Det var, hvad jeg havde på hjerte i dag. Så jeg håber jo, at man kunne få flere og flere brugervenlige løsninger derude, og det kan vi også sagtens. Men vi skal blive bedre til at gøre dem så brugervenlige som muligt. Og vi skal også huske på, at vi skal selv bruge det, så jo bedre vi gør det, jo bedre bliver det i det hele taget.